Velkommen til Tiny Beats og salg af landstykker her i Udon Tiny, hvor jeg bor. Marken, vi ser her på videoen, det er lige nøjagtigt den mark, det hele drejer sig om. Hele vejen her er netop til at udstykke til byggegrunden. Byggegrunden fra to leje og opad. Det vil sige, du kan selv bestille, om du vil have to leje, du vil have tre leje. Så laver vi dit skøde og din kontrakt efter dit ønske på den måde. Alt det her, det er omgivelserne af det sted, vi kommer til at være med Tiny Beach. Og lige nu her har vi et kæmpe stort savværk, helt nyt savværk. Herovre, der har vi det nye universitet, der bliver bygget ude i Udon Tiny, som kan rumme over 20.000 elever. Fantastisk stort nyt område. Hele det her, det er et område i Udon Tiny, der er under udvikling. Det er et område, der bliver enormt spændende at følge de næste 5-10 år. Her, kæmpe søanlæg og forskellige små landsbyer. Også liggende her har du hele Udon by. Så der er ikke andet end 12 km til Udon Tiny by. Og der er cirka 6 km til 7-Eleven herfra, hvor vi kommer til at bo for stykket her. Jeg havde tænkt mig at lave to leje stykker, helt ned fra den her vej og helt op til enden her. To og tre leje stykker. Og så har jeg også tænkt mig senere hen at dele stykket, så du har front og bag her. Så man har nogle mindre stykker, f.eks. en leje stykker. Men alt i alt, der er projektet, det bliver færdigt lavet til omkring den 1. i 9. fra den 1. i 9. til den 1. i 10. her i år. Men man kan godt begynde at bestille sit land. Altså simpelthen betale et beløb, sætte sit navn på, jeg vil godt have et stykke land. Og så går vi i gang med at lave dit landstykke efter det, vi har aftalt, hvor stort det skal være. Og det er selvfølgelig hele det område her, der bliver til landstykker. Helt herop til. Til søen her, natursøen her, og så herfra og herop, det bliver Tiny Beach, hvor vi laver de her projekter og seminarer. Folk de kan komme ud og komme på slankekur, lære at spise det rigtige mad, drikke det rigtige saft, og så tage en kur sammen med mig i 14 dage eller 4 uger, det må man sætte om. Det kommer til at foregå på det øverste stykke, og så bor folk, der har købt længere nede. Det var ikke godt.